Det her åbner vi, sådan her ser computeren ud, når den bliver åbnet, tændt, ikke? Ja. Starter op sådan her. Så ligger der en, der hedder BS-portalen heroppe. Yes. Og BS-portalen, det er hele vores altså automatsystem, ikke? Havnepenge og tipkort af BS-portalen. Så åbner vi den, og så skal den bruge et kodeord. Og koden er CB 6320. Ja, brugernavn. Brugernavn, ja. Og så kodeord, undskyld. Det er 560100. Ja. Koderne står også, men jeg finder lige en liste der. Vi har sådan en hel liste, hvor alle koderne står på. Nå, så er vi inde i, faktisk igen i automaten nu. Så går vi herop i historik. Og så kommer der en linje mere frem hernede, så går vi over i belægning. Mm-hmm. Og så kan vi se herover i højre hjørne, hvornår det er fra, at den ligesom, kigger ind. Hvad havde vi i går der? Den 18. eller hvad? Nej, vi har 18 sikker. 18. Hvorfor kører den egentlig ikke helt tilbage fra den 17. Skal jeg lige prøve at få sjov her. Den 17. Den 17. Nu kommer det til at så lang tid det her for dig. Det bliver en lang video nu. Jeg ved det. Hvad har de betalt her? Det er den 16. Og hvad har vi i dag? Den 18. Godt. Den skal stå på den samme dag. Altså hvis det er den 18. så skal der stå fra den 18. til den 18. Men det er også det, den startede op på. Yes. Godt. Så kan vi se her, alle dem, som har været oppe i automaten og betalt havnepenge, fra i, fra i går til i dag. Og den liste kan vi printe ud heroppe på printeren og udskrive den. Nej, jeg troede, vi kunne udskrive den, men det kan vi ikke, fordi printerne. Men meningen var, at vi kunne udskrive den. Men man kan tage i telefonen og lave et fotografi i det. Det kan vi også gøre. Ja, med vil lægge lige nu.